Hej, velkommen til. Mit navn det er DG, og velkommen til endnu en herlig omgang af How to Build. I denne her omgang, der har Gamer Jonas skrevet til os og spurgt, om vi kunne bygge en hobbit-hule. Og selvfølgelig kan vi det, fordi Lord of the Rings er et super fedt tema at bygge ud fra i Minecraft. Du kan også smide dit forslag ned i kommentarfeltet nede under videoen. Og skal vi så ikke bare komme i gang med at bygge den?